Du er altså god til at koncentrere dig. Du er så dygtig. Man kunne få, så ligesom man kunne få juleskum, så kan man også få påskeskum. Påskeskum. Må jeg se, hvad du har fået? Lækkert slik. Det er min. Hej skatter. Skal vi gå og lege? Ja. Kom. Alba, må jeg se dine fine bisser? De er så fine. Skal du også hoppe på trampolin og se, om der kommer sne op? Kan man det? Ej, må jeg prøve? Ej, så er det ikke sjovt. Ej, så er det ikke sjovt. Hej Alba. Ja. Hej. Hej. Kan du sige en dyrelyd? Wow, wow. Wow, wow. Moo. Moo. Står du og laver ballade? Så du og laver ballade? Gør du det? Jo, er det dig, der står og prutter? Nej, du står og prutter. Jeg kan høre, du prutter. Nej, du prutter. Du prutter, og du bøvser. Og du bøvser. Nej. Jo, det gør du. Nu kommer jeg over til dig. Står du og prutter? Nej. Jo, du gør. Jo, du gør. Alba, kan du vinke nu? Klarer du den? Hej, Snuske. Hej, bye. Kan du ramme mig? Ser altså godt ud med briller, du gør. Med solbriller, du ser rigtig smart ud. Du er altså god til at koncentrere dig. Du er så dygtig.